Kender I det? Når man kommer til at smide et af sine våben i Fortnite. Og så er man sådan helt forvirret og tænker, hvorfor fanden er jeg sammen med det her op? Ja, det hænder nogle gange. Det er sjældent, jeg har oplevet det selv. Men jeg ved, jeg spiller med Nufi. Han har prøvet det ofte, hvor han råber, hey, hvor fanden er min shotgun? Hey, hvor er min AR? Det skete for mig i dag. Det var sådan, jeg var alene i en M2. Lå til sidst. Og der manglede jeg simpelthen min AR. Jeg havde ikke nogen SMG, for jeg spiller ikke med SMG. Så jeg har simpelthen kommet til at samle en grenade launcher op, i stedet for min AR. Og den er jo kæmpe brugbar i den situation, når man står der mod to mand, og ikke rigtig nogen mats. Ikke noget spam med overhovedet, mange combat og en sniper, og det. Ja. Det er opvagt, det er det der. Men det var da meget skægt alligevel. Som sagt, det er ikke noget, jeg rigtig har prøvet så meget. Altså, jeg kan bare grine af det. Jeg synes, det var skægt. Ja, men som sagt, jeg spiller med Nufi i dag. Og vi har nogle normale games. Ikke noget særligt der. Udover det der, det skete, det var da meget skægt. Yes, men vi går i gang. Går vi lige herind og siger kode kørende ind i egen. Der er sådan nogen, jeg ved ikke hvorfor det står der. Det kan være det, fordi at det her, den er ud. Så gør jeg lige så gøre sådan der. Sådan der, super. Det gør den hver 14. dag, så hvis jeg skriver en eller anden herinde, så husk lige op til den hver 14. dag, hvis I ikke allerede gør det. Om det så er mig eller ej, det er bare husk at opdatere den. Yes. Ja, det er vores kæld, det der kun. Han er herinde. Han er. Eight. What's up? Han er oppe. Hvad fanden laver han? You stupid idiot. Ej, det er selvfølgelig også uheldigt. Det er også uheldigt, at en af satte en trap der, kan man sige. Det er også uheldigt, at han ikke snakker med sin teammate. Det er også rigtig uheldigt. Det der penge. Det er en rift træ. Det er et riftness tree. Jeg overvejer lige gamet. Ja, det gør jeg. Hold da op. Det var sgu da meget god. Det var da faktisk ret dårligt. Rift mystery, det er sgu da sjovt sagt. Hvor godt det der igen, hvor den ikke bliver toppet ud. Jeg er nødt til lige at skære fat i den. Nej, nu. Er det dem? Det er ikke dem, der nakker også, eller? Nej. Ja. Jeg ved ikke, om jeg kan komme til spillet. Hvor er de henne? Altså lige på, at de ikke ser sådan noget. Vi skulle måske sætte os ind i Gets nyt. Lad os lige sætte os derinde, ja. Vi kan sove nu. Det er en læge. Han har 1 HP. Tak. Hvad fanden er med den? Jeg kommer der. Jeg har ikke kigget mig lige før. Getting in. 72, så er vi i... Der er sådan en bær. Nordfors. Er bandage. Få dem alle sammen. Nades. Oh, fuck! Jeg troede, du var bandage, så kastede en boogie bomb på mig selv. Det er selvfølgelig veldig. Ja. Du kom hernede. Nej. Frisk nok at kaste en stink der, vil jeg sige. Ja. Nå, den her de får. Det er mennesker, nej. Fuck, du kan min shot. Ja, fuck. Oh my god. Ej, det er heldigt. Også heldigt, du lige bookede mig på dig selv. Jeg troede, var i gang. Jeg troede, det var der, hvor bandagerne var, så var det bare en bookede mig. Skal jeg med et mindre shot til der? Ja, jeg skulle komme ned. Han er psykopat. Ja, det må man sige. Launcher. Han ramte lige... Ui, han er en laser. Hold da kæft. Ui! Nice. Det er sådan en, jeg havde været ret sur over den der, for den giver afs. Det gjorde den også. Men så holder vi bare vinden ud i zonen, ja. Ja, jeg skal lige have en stinger med.
Han er low. Han er død. Nice. 200 foran mig. Der er en, der ramt. Den ene, han har 1 HP. Forrest, ja, Forrest, han har 1 HP. Der bliver trapped her. Oh. Han er nakket. Nice, der er trapped herinde. Han lander over mig. Jeg fik lige en skab. Den ene, han er hvid, har han lige over os. Han er død. Han tager den trap, men han er død. Jeg tror lige så stille og roligt kommer op og tager hide på. Åh oh, nej. Jeg går lige stille ned. Det er selvfølgelig uheldigt. Det får jeg ikke lov til at rest, dreng. Nope. Han tager zipline! Han er en hel! Okay, det rammer mig selv, det der. Somehow. Det er en thrower, det her. Ja, det er en god held, det. Det var lige ved i hvert fald. Og så heldig rammer selv med en RPG der. Det er simpelthen, det er hvad der sker. Og så heldig, at jeg lige stikker hovedet op. Det er så ikke første gang, det er sket. Ej, det er det. Men det er lang tid siden, faktisk. Det er rigtigt, det er lang tid siden. Det er det. Skal til salty. Alrighty. Hvor var det, vi skulle hen, Kunde? Salty. Der. Derhen. Den der. Den der. Død, hvis du ikke lige havde vidst det. Åh. Jeg kunne ikke... Hvad fuck lavede hun? Jeg ved ikke. Jeg kunne ikke ramme de rigtige ting. Jeg vil sætte den på lagmanen her. For jeg lander rigtig dårligt til... lander på lagmanen. Ja, det gør du faktisk. Der er en anden, der lander på lagmanen. Der er en anden, der lander dårligt, siger du? Ja. Ramt fucking 105. Nice. Det var godt, de også bare havde AR. Eller han har sådan en jumpshot kun den ene, men ham den anden. Det er simpelthen bare ikke det, man har lyst til at få i en kist. Nej, ikke også foran. Det er det ikke. En blå bolt. Ad. Altså, det er også en guld infiltrator her, du løber forbi, men... Og en grøn AR her også, men... Udover det, så er det jo fint nok med en bolt. Hvordan? Oh my god. Nej, det er jo løgn. Der er ikke ligge en der, hvis jeg har gået her. Den lagde en guld på... Eller guld... Jo, jeg har selv en her. Den lagde lige der. Jeg ligesom skudt den op, og så lagde der en blå AR i garagen. Okay, jeg har ikke været i garagen, fordi jeg tænkte, at han havde tjekket det hele. Men prøv at se, jeg gik ind ad døren her, for jeg landede oven på det her halvtag, ikke? Ja. Så prøv at gå ind ad døren her. Man kan godt skygge for den. Ja, hvis man er meget sådan, eller bare sådan, får lidt panik, så kan man vel godt. Ja, den, den kunne være god. Jeg zoomer ind på den, og så... Der er en lag med mere! Jeg fik ikke den anden, så tager den her lag med. Han kommer herover, han kommer chokke herover nu. Han er headshotter. Det. Jeg har lige her noget lige få luft på under her. Joink. Ja, men fordi jeg brugte shockwave, så får jeg ikke nok højde på. Kan jeg få et skud fra mig? En nok. Nice. Jeg prøver at proximity vinden. Han har skjold. Nice. Okay. Jeg vil inde her, jeg popper bare lidt bål. En ramte 157 der. Nice! Den bouncede ind på den der, så du det? Ja, jeg ramte ham med en sniper, så ramte ham med en proximity vest. Jamen den bouncede ind på den der røde ting der. Hun lander over dem. Og så prøver de ikke komme til at snipe der. De skal presse dem, de skal presse dem dernede. Jeg tror godt det der. Ja tak. Han nakkede den anden. At to tilbage. Ramte ikke. Man fatter ikke den der, nej. Hvorfor går den så af? Jeg ved ikke helt. Jeg er RPG'er. Oh shit. Det er mange røver. Hvad fanden er det her? Ja, det er mange røver. Den ene har ramt to gange. Nice.
Han aner ikke, hvor jeg er. Fuck, de har mange APG-skud, mand. Ej, de er flere. Ja, jeg er helt nede. What the fuck? Hvorfor har de så mange APG'er? Har de snart brugt 24 af dem der? Åh, oh, shit. Oh my god, hvor mange APG'er har de? Helt af det. Jeg har flere. Jeg har ikke flere. Jeg har flere. De har sgu også flere. Fuck, de har mange, mand. Jeg har... Ja, men de er også de er blevet skrællet mere af vores, end, de er, eller, end vi er af deres. Jeg har fejlet. Jeg skyder ned. Men jeg sætter hardpikket, mand. Nej, mand. Nok. Nice. Han er stadig ved at reload igen, lyder til. Ja, han har ret. Fuck, han er jo flere end. Hvor mange har han? Jeg tror kun, man måtte have 14. Det må man også kun. Det der, det er jo lovligt, dumme. Åh, han skal tage mig. Nej, gør det ikke. Han har mig engang. Han reloader igen. Hvor mange har han? Kønne, hvor er du, Hans? Jeg er nede. Jeg prøver at komme ned. Lort, vi har ikke flere bål, har jeg. Jo, jeg har. Jeg har også en... Men der er skudt ned nu. Hvor mange har han? Jeg har et launchpad, hvis vi prøver at komme udenom her. Ej, dog ikke. Eller udenom her oppe på hyperen. Her hygger vi jo. Det er spændende til... Han har to bolde, han har ramt på en del, men jeg dør. Han er skaldet, han er ikke mere skjold. Nice! Nå, det var bare et okay, godt. ja, jeg ramte ham ikke. Fuck, han er... Altså, hvor mange raketter havde... Det må være fordi... Det ved jeg godt, hvad det er. Skal jeg ikke godt, hvad det er? Ja, yeah. Yeah. Det må du godt, det der. Det er fordi, de døde oven på de andre. Ja, så de har haft 48 rockets. Kæft, de havde mange. Jeg tror, de har haft 48. Det må de have. Ja, det var også meget irriterende. Det var det. Jeg lander på tanken en eller anden grund. Jeg ved ikke, hvorfor. Det er en dårlig grund, synes jeg. Ja, det er det faktisk. En eller anden grund er en dårlig grund. Ja, det er det nok. Okay, busken ligger. Giv det. Nice. Og kønne spiller for mig. Flame. Igen. I set før? Jeg har simpelthen bare en loot goblin her. Mhm. 35-årig build. En ramt 50 over vest. Vest? Okay, han er clueless. Han vil lige prøve de nye der. Og de skulle prøves. Der er en chok. Ja, okay. Jo, jeg kan holde. Han er headshotet. Han er skaldet. Jeg får lige to chok splashes. Nej, der er lige en her combat. Jeg får en lame under dem. Det er den, I kæmper for, Køben. Ja, han er low. Kom, han er meget low. Er det en lige på dig, eller? Han har 1-2 på, han stikker af. Lagmand! Jeg tager lagmand, så kommer han. Han er low, han nok. Og der er flere. Han er på G. Jeg går for det også fuldstændig der. Hvad er den? Det var et ambitiøst bål, du fik sat der. Ja, yeah, kom han der. Afdryk. Er det bare mig, eller har der været mange final circles her på det seneste? Ud i stormen. Ud i stormen? Ja, det der med, at den kan rykke sig ud, jo. Det gør de jo. Det er jo meget normalt, de gør det. Ja, men det gør de ikke. Og hvad de ikke gør? Ja, det synes jeg, vi har haft mange af, hvor de ikke gør. Det kan godt være, det har jeg lige tænkt over. Er man en drumshot gun så late? Jeg ved det ikke. Det er nok ikke en dårlig idé. Du må ikke pille ham dernede, ikke? Hvorfor har jeg ikke en AR? Hvorfor fanden er sådan en great launch op? Hvad så nu, Fy? Ej, det er et hate to see moment.
Du lavede en My Special. Det fungerer meget fint. Jeg kan selvfølgelig ikke... Du vil ikke have din Kobe om imen. Jo, hvis du... Suicide! Jeg kan passe. Ej, var det sidste? Ja, jeg havde ikke fået mads. Det er ærgerligt. Ej, jeg er heldig, jeg lige har smidt min Der laver jeg simpelthen en ufi, og så får en granate launcher. Det er simpelthen noget lidt. Det er simpelthen... Den har jeg ikke lavet før. Nej, ikke med granate launcher. Jeg tror, du har lavet med en sniper et par gange. Med en ekstra shotgun eller sådan noget. Jeg har aldrig lavet den før, hvor jeg ikke ved, hvad... Ej, det er selvfølgelig heldigt. Ja, det er.